Vi skal prøve at se lidt nærmere på dobbeltintegraler og hvordan man rent faktisk beregner dem. Udgangspunktet er, at man har et eller andet område, man gerne vil have regnet sit integrale over. Hvis vi starter med et almindeligt integrale, så ser det sådan her ud, med at vi har et område, vi kan kalde det x, hvor vi så skal beregne en funktionsværdi i det område, og så differentiere med hensyn til x. Jeg skal lige kalde den noget andet end sådan der. Vi kan lige kalde den d. Og hvis vi så ser på x-aksen her, så kan d være et område herfra og så ud til et andet sted. Det er så d. Det er et eller andet område, vi ønsker at se på vores funktion og lave nogle beregninger på. Det er lidt det samme, har vi lyst til at gøre, bare i to dimensioner. Og så det område, vi har, nu er det ikke længere en et udsnit af en akse. Nej, nu er det et todimensionelt område, som kan have en vilkårlig form. Det kan være en aflang form, som vi ser her. Det kan være en kasse, som jeg prøver at tegne her. Det kan være mange forskellige former. Hvis vi lige starter med eksemplet med kassen hernede, så er den beskrevet, hvis vi lægger den ind i et koordinatsystem, så kan den beskrives ved, hvor området starter med den laveste x-værdi, og hvor det slutter med den højeste x-værdi. Tilsvarende, hvor den laveste y-værdi er, og hvor den højeste y-værdi er. Og når vi så skal lave integralet, så skriver vi det på den her måde. Dobbeltintegral, ved at der er to af de her integraltegn, og så den funktion, vi gerne vil integrere henover. Den er så både givet ved x og y. Og så skal vi se, eller opgøre den på baggrund af små dele af det her areal. Det man så typisk laver om, det er at sige, at vi deler den op i to integraler. Et hen langs x-aksen, og en anden hen langs y-aksen. Og det kommer til at se ud på følgende måde. Først har vi et integrale her, der går fra a til b. Det svarer til det her område på x-aksen. Derefter laver vi et nyt integral, som så går fra c til d. Sådan her. Det var en af de to integraltegn her, hvor vi så har skrevet præcis, hvor er det, vi starter hen, og hvor er det, vi slutter hen. Og så mangler vi at tage funktionen med. Det er så den, der står herinde. F af x, y. Og så skal vi først afslutte integralet over y. Det skriver vi så som dy. Og derefter skal vi afslutte integralet over x. Så det skriver vi som dx. Og så ender det egentlig med at se sådan her ud. Vi kan lige prøve at lave et lille eksempel. Med at hvis vi har en kasse, der ser ud som det her, så vil vi bestemme, hvor stort arealet af den er. Når vi skal bestemme arealet af noget, så er det givet ved det her dobbeltintegrale, hvor den funktion, vi integrerer over, f af x, y, har værdien 1. Det er en meget simpel funktion, men vi kan stadigvæk godt bruge den til noget fornuftigt at regne noget ud med. Så hvis vi forestiller os, at vi har en kasse, der går mellem 1 og op til 4 på x-aksen, og fra 2 til 3 på y-aksen, så kommer man til at lægge cirka her. Så må vi se, om vi kan få lavet et passende integral til at bestemme, hvor stort er den her kasse. Så vi starter ellers bare fra en kant af. Vi starter med at skrive, at vi skal have et dobbeltintegral, og så over den her funktion 1, og så dA. Og det er egentlig alt, hvad vi har behov for at vide.
Så skal vi så splitte den op, som jeg viste før, med henholdsvis en del, der har noget med at gøre med x-aksen, og så noget, der har noget at gøre med y-aksen. Det prøver vi lige at gøre ud fra det her. Hvis vi starter med x-aksen, prøver lige at hoppe over i nogle andre farver, så starter vi ved værdien 1 og kører op til værdien 4. Og så er vi egentlig færdige med x-aksen i den her omgang. Der kommer til at stå dx herude til sidst, fordi vi integrerer den her retning. Så det er altså det, der sker i den her retning. Så kan jeg prøve at se på y-aksen. Den skal vi så starte ved værdien 2 og gå op til 3. Sådan der. Og så skal jeg sætte dy på, fordi de to dele hænger sammen. Og så til sidst, så mangler vi vores funktion. Det var 1. Og så er det ellers bare at gå i gang med at regne og se, om man kan få løst den her størrelse. Det gør vi ved at finde stamfunktionen til 1, når vi integrerer med hensyn til y. Det er værdien y, så det kan vi lige prøve at skrive op. Der bliver lige en masse mellemregning her. Sådan her. Og den her værdi kan vi så regne ud. Vi kan sætte værdien 3 ind på y's plads, og så trække værdien udtrykket fra, når vi sætter y lige 2 ind. Og så får vi en værdi. Og så sætter sådan her ud. Den her værdi, det bliver så ender med at være 3 minus 2. Altså, vi får værdien 1, og så skal vi lave integralt over x af det her stykke. Jeg fortsætter lige med samme kulør. Så ja, vi kan lige sætte grænserne ind. Værdien her bliver stadigvæk 1, så er det x, og så kan vi lige så godt gøre den færdig. Så ender vi med at få et areal på 3 for hele det her rektangel. Og det kan vi lige se, om det egentlig stemmer overens med den tegning, vi havde lavet først. Hvis vi ser på den, så har den en højde her på 1 og en bredde på 3. Og ganger vi de to ting sammen, så får vi areal af den, og det er også 3. Så vidt, så godt. Det er så et eksempel på, hvordan man kan beskrive størrelsen af det her. Tilsvarende kan man gøre, hvis formen er lidt mere bøvlet, og det kræver lige en ny tegning. Så det prøver vi lige at lave. Det kan være, at vi er interesseret i at se på en halvcirkel for eksempel, hvor vi har bunden af den til at ligge her, og så vil vi så tage tegnet en cirkelbue ind ovenover. Vi kan altid lige lægge vores akser ind. Og så er vi så interesseret i det areal, der ligger hernede. Altså arealet A. Og der kan vi igen lave præcis samme beskrivelse som før. Vi kan lige prøve at lægge nogle værdier ind. Godt. Hvis vi bare siger, at den starter her i punktet 1, så er 2 på 3. Og radius af den her cirkel, den må så være 1. Vi har diameteren hernede, den er 2. Så hvis vi skal prøve at lave en formel for, hvordan den her linje ser ud, så bliver det noget i stil med y er lige med. Så skal vi have en kvadratrod. Og så skal vi lige have skrevet tingene rigtigt ind. Det er noget med radius i anden minus. Og så hvor langt et stykke vi er her på x-aksen, og det vil så typisk være x-værdien og så minus centerkoordinaten, altså x minus 2. Sådan der. Og det er så den funktion, der vil forklares, hvor den øvre grænse er for, for det her udtryk.
Så kan vi prøve at skrive det op på helt på samme måde, som vi har gjort før. Så hvis vi vil bestemme arealet af den her, så er det det her dobbeltintegral, vi skal se på. Det splitter sig op i en x-del, og vi kan se, at x skal gå fra 1 op til 3. Og så skal vi have fat i en y-del, som så skal starte her ved, vi kan bare sige, at den starter i 0. Så det kan ikke sagt, den godt nok lidt forkert, men så er det lettere at regne med. Her er 0, og så skal vi så op til den her værdi. Sådan der. Og så har vi det her et-tal, vi skal tage med. Og så er vi egentlig ved at være færdige. Og så skal jeg så prøve at have bestemt værdien af det her integral. Og det kan vi direkte taste ind i Matematica og få en værdi ud. Så lad os prøve at gøre det. Når vi skal taste integralen ind, så skal vi først taste funktionen ind, vi skal integrere henover. Det er et-tallet. Og så skal vi give x, og derefter give y. Området vi integrerer henover x, den går fra 1 til 3. Og y, den går fra 0 til. Og så kan vi taste udtrykket herind direkte. Så får vi en værdi, der siger pi halve, og det skulle også meget gerne stemme overens med det, vi ved fra før. For hvis vi ser på arealet af en cirkel, så arealet af en hel cirkel med radius lige med 1, det er okay, pi er i anden lige med pi. Og det vi har set på, det var kun den ene halvdel af den her cirkel. Så det må være halvdelen af det her, altså pi halve. Og det stemmer overens med værdien af integralet.